Jeg vil en lærke rette, jeg siger ikke mere. Den findes på en hede, et sted som ingen ser. I reden er der unger, og ungerne har du. De piper, de har tunger, og reden er så lun. De to gamle lærker, de flyver tæt omkring. Jeg tænker nok, de mærker, jeg gør dem ingenting. Men reven han vil bide, og drengen plukke bær, og ingen skal få at vide, hvor lærkereden er.